Velkommen. Det var da fantastisk at se så mange mennesker her i dag. Det jeg tager det som, det er en kæmpe stor interesse for byudviklingen i vores by, og specifikt jo selvfølgelig omkring højskolegrunden. Jeg hedder Thomas Breddam og er borgmester her i Roskilde Kommune. Det er jo næsten lige blevet, så det er sådan lidt nyt for mig at stå i rollen som borgmester her. Jeg har jo haft rollen som formand for plan- og teknikudvalget, og der har jeg været vant til det her med borgermøder, også store borgermøder, som det vi har i dag. Men nu har jeg også rollen som borgmester. Jeg har været med i den dialog, der har været omkring højskolen lige fra starten. Jeg har også fået en hulens masse mails fra en masse af jer. Jeg kender kun jeres navn, jeg kender ikke jeres ansigter. Og vi har lavet med nogle af jer, har vi lavet nogle aftaler om, ja, I får bare alt materiale, vi har hver 14. dag, så slipper vi for alle de aktindsigter osv. Så det er jo en af de her spændende sager, hvor man kan sige, at vi udvikler den i meget tæt kontakt med borgerne i området. Det er jo egentlig det, vi normalt meget gerne vil, når vi laver byudvikling. Måske hellere på en måde, hvor vi ligesom selv tager dialog eller tager initiativ til det. Men her har vi i hvert fald en anledning til at gøre det, fordi det første, jeg vil sige, før jeg ligesom går ind i det her, det er, at vi jo ikke er kommet nogen vegne endnu. Altså, vi er jo kun der, hvor vores politikere skal tage stilling til, om de vil sætte en lokalplanproces i gang. Borgermøder for os arkitekter er noget af det mest utaknemmelige. Det er lige meget, hvad vi kommer med, og hvor godt det er, så har vi altid en modstand. Og dem, der er for projekter, de bliver hjemme, og dem, der er mod, de kommer. Det ved jeg så også. Og jeg er jyde, så jeg siger også tingene lige ud. De vil også gerne, men husk lige på det her. Det er noget, som vi har arbejdet længe på, og vi kan stå ved, og der er helt klart nogen, der har holdninger imod det. Det er også helt fair. Det skal så lige siges, og nu skal jeg også være ærlig over for kommunen. Vi har haft nogle slåskampe, der har været lange, og nu forstår jeg hvorfor. For jeg synes, de har været for hårde ved os. For jeg synes, de krav, kommunen er sat til bygherre, har været rigtig hårde. Vi bruger rigtig meget. Igen, kommentarerne vil jeg helst have bagefter. Der går rigtig mange penge i at lave pik eller sådan noget, og det giver også nogle grønnere rum. Og det vi har med i dag, det er jo, at der er lavet utrolig meget materiale til lokalplanen, også meget mere, end man normalt foretager sig. Det viser i dag, det er de store streger, de store tanker, uden at gå i dybden, men alt er jo også sendt ud officielt. Så der, I har selvfølgelig set det hele igennem hjemmefra. Noget andet er, som også vi får ind på, det er, at vi har lænet os op af den gamle lokalplan, så meget vi kan. Af samme årsag, fordi at den havde været igennem møllen en gang før. Der er også en grund til, at den ikke er kommet videre. Det vi søger at lave i dag, er jo noget, der kan realiseres, men med samme tankesæt omkring det. Den store forskel fra tidligere til nu er, at vi har brugt meget tid på at tegne de enkelte boliger igennem, altså både i plan og snit osv., for at lave en fysiologi, vi kan regne på for at få tingene sammen, og for at lave en fysiologi, der gør, at vi kan lave en helhedsplan, der er meget mere præcis end tidligere. Og det er ikke fordi, at det er helt gennemtegnet. Nu kan jeg vise det her, det er en skitseøvelse på nogle af rækkehusene. Det er ikke sikkert, det bliver sådan her, fordi vi har stadigvæk dialog omkring facader, materiale og holdninger, men det er ret gennemtegnet i hver enkelt projekt. Fordi når vi er nede og lave noget, der er så konkret som det her, så er det for at kunne lave noget, vi også kan sikre os kan realiseres. Og det er et stort projekt, så derfor så vil jeg også gerne sikre os, at vi ikke ender med en lokalplan og et projekt, hvor vi sidder her igen om 10-12 år og har en ny snak omkring en ny lokalplan. Det her, det er hvad drejer sig om. Det er hele Spanien. Nu hørte jeg godt, at der er nogen, der buede af Vilfred, da han sagde, at der er kommet en større park. Men det er sgu faktuelt, og det vil jeg godt bevise. Det vi har fået til opdrag, det er at lave parkrummet så stort og godt som muligt. Og det har både bygherren interesse i, og det formoder jeg også, at hele naboen har interesse i. Fordi et godt parkrum giver bedre boliger, og så det der med, at vi forbinder det i områderne imellem, det gør også det, at vi får mere helhed. Så vi bruger meget energi på at lave så meget park som muligt, og bruge det som det bærende i alt, vi foretager. Hvis vi starter til venstre, der har vi lavet noget igen, som læner så meget op af tidligere, hvor vi lavede noget, vi kalder terrassehusene. Der har vi egentlig skubbet husene længere tilbage end tidligere for at få en større grøn karakter ud mod Frederiksborgvej. Og så har vi lavet nogle rækkehuse, hvor vi har
faktisk kun 6 stykker, som ikke er ret meget, hvor vi har parkering og barnekort. Og bagved har vi lavet nogle terrassehuse, som er baseret på, at vi kan fange det her meget, meget stærke terræn. Og der har vi så parkering i kælder mellem husene. Det er en dyr måde at bygge på, men det giver selvfølgelig også det, som kommunen også søger, som de fleste også søger her, det er, at vi får parkeringen væk fra terræn, og dermed får et meget mere grønt islet. Højskolen har jeg ikke noget med at gøre, så der ved jeg godt, at der kører en proces og for sig selv. Jeg kender også godt til det her, den her lokale kærlighed til det her meget, meget smukke hus. Jeg vil selvfølgelig også gerne renovere den, men det er ikke min spidskompetence. Punkthusene, som jeg har forstået, er op til debat. Der har vi egentlig lavet noget, hvor vi forsøger at skabe mere rum i parken. Vi bygger i 4 etager, men jeg tror, vi er op, nu skal jeg på, jeg tror, det er 12,8 meter. Og den gamle lokale plan er 12 meter. Og så kan man skændes om det, men det er altså marginalt. Men det er også noget, der gør, at vi sikrer mulighed for at lave det, som vi gør bagved. Det er, at vi har skubbet den længere tilbage i forhold til den tidlige lokalplan for at lave en større park. Og det primære parkering, det er under jord. Så vi laver en helt p-kælder under jord, uden byggeri ovenpå, for at få bilerne væk. Det er mega dyrt. Så kan der være nogen, der har en holdning om, at det er lige til. Det er mega dyrt. Men det gør så, at vi får det her grønne rum, og vi får den her grønne karakter. Så det skal jeg forstå, det er jo, at bygge også en interesse i, at det her det fremstår så grønt og smukt som muligt, fordi det er klart nok, det omsætter også bedre boende. Det hele hænger sammen. Så hvis man har samme målestreg for kommunen og bygge og lokalområdet, så er vi ikke helt skidt kørende. Så ideen med at lave de her punkthuse og få dem til at være lidt mere flagrende, så kan vi lave en bedre overgang mellem huse og park, og der vil også forstærke det grønne. Vi har også parkeringen på terræn. Det er, jeg tror, det er en tredjedel, hvor 2/3 lige er så under terræn. Syd for grunden, der har vi lavet rækkehus. Der har vi 3 typer, og vi har lavet forskellige typer, fordi at 2 årsager. Det ene det er, at vi har nogle forskellige terræn. Mod øst, mod vest, der har vi mere faldet terræn, og der har vi nogle 2 forskellige typer, der fanger terrænet i deres bygningskrop. Og mod øst, nu skal jeg lige på, hvor står, der har vi så en bolig på fladen. Det der med at bygge boliger i forskellige størrelser og forskellige udformninger, det er ikke kun vigtigt i forhold til at fange terrænet, det er også vigtigt for at lave et blandet boligsegment. Jeg holder faktisk det i foredrag omkring byplanlægning. Jeg er tit ude og stå på den anden side af bordet, hvor jeg skal være ham, der står og forsvarer eller pointerer ting omkring planlægning. Men en god gammel læresætning er, det er, at jo mere blandet vi laver vores bydele eller vores udviklingsområder, jo bedre bliver beboersammensætningen. Og det er en af de her huskeregler, som vi bruger her med. Så vi skal helst gerne have både nogle store rækkehuse, små rækkehuse, lejligheder i forskellige karakterer. Det giver et bedre område. I forhold til parken, så har vi, som I kan se herpå, eller hvis I kan se derpå, der har vi også lavet nogle aktivitetsområder og lagt ind, som kunne være boldbaner, bådplads, alle de her ting. Og det er selvfølgelig ting, som vi skal dykke færdigt i det videre. Men tanken er jo at lave parken som det her bindeled for hele området, og som giver den en kvalitet, som den altså ikke har i dag. Nu er jeg godt nok ikke forårskilde, men jeg har været der mange gange. Og jeg kan også se, at det er et smukt område, men det ligger også i dag lidt nedslidt. Nogle gange tror jeg, det er meget sundt at komme udefra og lige have de betrækninger med, fordi det er jo ikke et sted, jeg gad at gå en tur i dag. Men det skulle helst forblive, eller gerne blive om nogle årgange. Vi har selvfølgelig også lavet nogle situationer til lokalplanen, der har lavet rigtig mange tegninger, det er bare for at vise nogle af dem. Det er for at vise som tidligere, hvordan det tager sig ud i forhold til fjorden og i forhold til Frederiksborgvej. Det har noget at gøre med skala og størrelser. Vi har ikke ændret på skala og størrelser mod Frederiksborgvej i forhold til tidlokalplan. Vi har endda rykket længere tilbage, så det er lidt samme karakter. Der er også lavet nogle kollager ind for parkrummet, og igen, parkrummet i sig selv er en kæmpe øvelse med beplantning, valg af træer, buske, bunddække, og også valg af, hvad hedder det, aktivitetsformål. Nu ved jeg ikke, hvad en bygherre har tænkt sig egentlig, for den er vi kommet til nu, men vi plejer også at få sådan nogle idéer ind fra dem, der bor omkring, så vi laver sådan en D-katalog, så folk har lov til at komme indspark til, hvad de kunne tænke sig i det her parkrum. Fordi det er jo helst et parkrum, som skulle være områdesparkrum i den her ting. Det her, det er noget, vi har lavet i eget regi. Når vi laver noget som det her, så laver vi altid en stor 3D-model af det område, vi er i, for at kunne sidde og prøve ting af. Så det her, det er meget, meget råt, men det giver sådan et meget godt billede af,
projektet, som det står. Og der har jeg lige en kommentar til det her med bebyggelsesprocent, som man kan forstå spørger lidt. Når man snakker midtby, så er vi jo mellem 100-400% i udnyttelse. Når man så kommer ud i oplandet, og det er jo der, Danmark vokser. Det er faktisk der, Danmark vokser mest, og vores byer vokser mest i oplandet. Og der har vi sådan en dansk efterkrigstidskultur omkring boliger. Det er rækkehuse, og det er parcelgrunde. Parcelgrunde i dag, de har en procent på 30. Det vil sige, at når man laver en parcelgrund, eller udnytter en areal til parcelgrunde, så arbejder man med en procent på 30, og når man laver rækkehuse, om det så er kædehuse eller helt almindelige rækkehuse, så er det 40%. Vi arbejder med 34%. Så man kan sige, at i realiteten kunne man lave, i forhold til bygningsreglementet og standarder, kunne man lave rækkehuse og smide ud over det hele, og så stadig være inden for normal, kan man sige, udnyttelsen. Men ved at vi gør det, vi gør her, med at bygge lidt mere fortættet enkelte steder, og især det her med at putte parkering i kælder, det er det, der gør, at vi er mulighed for at lave de her store, store grønne mellemrum. Men hvis man ser det på det, som byplan ligger, og det skal jeg også gøre en gang imellem, så er 34% en meget, meget lav sats. Men igen, jeg ved godt, det er holdninger, jeg ved godt, der er historik, og der kan jeg dumme mig 1000 gange ved at komme ind og kommentere på noget, som jeg ikke skal i bund og grund leve op i. Der er også lavet nogle, der er lavet mangstigt i det her. Det er også bare for at vise, hvordan terrænet arbejder sammen med bebyggelsen. Her der ser vi terrassehusene, og vi ser den her mellemliggende pikkælder. Og det her, det er selvfølgelig en forklarende tegning. Dem er der flere af i materialet. Det er tre gange, jeg nu er involveret i et arbejde omkring byggeri på højskolen. Første gang var i 2007, da den nuværende lokalplan blev, hvor vi fik afværget et forfærdeligt forslag, ikke mindst takket være en valgværende udvalgsformand Torben Jørgensen og hans spidighed og forhandlingsevne. Det lykkedes. Anden gang er 4-5 år siden, hvor man prøvede fra PEN, som assisteret af den daværende byplanchef at lave et forslag med 6 etager igen. Det blev forkastet. Nu står vi det så for tredje gang. I må ikke fortænke os beboere i, at vi sidder med tilbage med en fornemmelse af, at vi står over for en form for magtanvendelse fra kommunen som det store apparat. Det er næsten gået på, at hvis vi fortsætter mange gange nok, så bliver vi nok trætte om øre beboerne derude. Det gør vi nok ikke, men det skaber faktisk noget bitterhed. Og jeg synes, I skal være meget klar, hvis vi vil undgå en byens splittelse, så skal vi begynde at lytte til os også. Så lige et enkelt spørgsmål helt konkret. Ifølge Roskilde Avis blev der på et møde med deltagelse af den daværende borgmester og den daværende udvalgsformand i sidste år indgået en underhåndsaftale, eller i hvert fald en forståelse med bygherren, man kunne arbejde videre med 34%. Er det et korrekt udlægning, eller er det forkert, eller er det Roskilde Avis og den anden enhedslisten politiker, der er forkert på dem? Deltagerne til mødet er her jo ikke længere, så jeg var til mødet, eller til stede til det møde, der bliver refereret til. Jeg kan faktisk ikke lige huske, at Roskilde Avis har refereret det på den måde, men nej, og er der nej. Der er ikke indgået nogen forhåndsaftaler i forbindelse med det her projekt. Jeg ved godt, det er sådan et spøgelse, der render rundt. Det er ikke sådan, det foregår. Det er ikke sådan, vi kan handle med tingene. Vilfred har her lige så stille og roligt prøvet at forklare, hvad er processen? Hvordan er det, vi gør de her ting? Og der er ikke noget med, at vi har siddet på en eller anden fjernkontor eller borgmesterkontor og så sagt, det kan du sagtens få. Lad os bare køre videre derfra. Det er ikke den måde, vi laver tingene på. Og jeg er virkelig ked af det her med, at I siger, at I synes, I oplever den igen og igen. Men det er jo for søren der, at vi har jo ikke fået gjort noget ved den højskole. Vi har ikke fået gjort noget ved det real. Alle ser på det og synes, det er en skam for Roskilde. Og det skal vi have gjort noget ved. Her er et bud på det, og jeg håber, at I fordomsfrit prøver at kigge på det og ser på, hvad det er for nogle muligheder, det skaber for jer. Hvorfor har I overhovedet indlært jer på en diskussion af lokalplanen, når køberen af grunden til synlædende accepterede den gamle plan til køb? Det er jo sådan, at man har som planmyndighed altid mulighed for at lave en ny lokalplan sted. Det er sådan set inden for vores ret, kan man sige, at lave en ny lokalplan. Det er ikke sådan, at fordi der ligger en lokalplan, så er naboen ligesom sikret den til evig tid. Vi har jo kigget på et område, som har haft en lokalplan, hvor der ikke er sket en fløjtende fis i 12 år. Konsekvensen er,
at ejeren jo så har købt 25% bebyggelse. Så når I kort tid efter giver tilsagn om, at man kan øge bebyggelsen til 34%, så svarer det til en stigning på 36%. Det vil sige, at ejeren egentlig havde sagt god for, at man ville bygge inden for den eksisterende lokalplan. Det har du lige bekræftet ved at ikke lave en forhåndsaftale. De vidste, hvad de gik ind til. Så de vil efterfølgende kunne stoppe 36% ekstra gevinst ned i lommen. Og det er konsekvensen, den mærker vi borgere, for det er ændringer, I ser god for i planen. Altså, så er vi jo nede ved spørgsmål nummer 3, om det er problematisk, at udviklerne tjener penge. Altså, det er jo, det handler jo, eller virksomheden har jo købt den, og formentlig haft en forhåbning om, at det kunne lykkes at hæve bebyggelsesprocenten, og det må vi jo så se, om det kan. Altså, den skal jo op til politisk behandling. Vi har i hvert fald gjort den klar til noget, vi synes, vi kan stå på mål for, hvor vi har sikret, altså fra forvaltningens side, de værdier, der er i den oprindelige lokalplan. Det, jeg vil sige, som er rigtig vigtigt, det er faktisk trafiksikkerhed. Vi har nogle børn, der går hver dag. Der kommer rigtig mange børn op ad Assens, eller ja, forbi Assensvej. Der er i forvejen trafik, og den hårde af børn, der går der, er vi dybt bekymrede for. For jeg kan se, at der kommer omkring måske 150 biler, der skal køre ud den vej, så budgettet har regnet det rigtigt ud. Det synes jeg giver et kæmpe problem der. Og de går op til Himmeløv Skole. Himmeløv Skole har virkelig store trafikudfordringer. Vi har været der i 4 år, der har været 2 påkørsler allerede. I de sidste 2 år har rektor sammen med politiet prøvet at lave en plan deroppe for trafikplanlægningen. Det har simpelthen ikke lykkedes. Der er stadig kæmpe trafikkaos deroppe, så jeg godt tænke mig at høre, hvordan vi sikrer de børn, der går der, hvordan vi sikrer, at der er råd plads. Altså, jeg tænker ikke området egentlig på bærene. Og jeg går ud fra, at det er det her område hernede, der tænkes på. Altså, det som vi kommer til at gøre, når vi kigger på den plan, det er, at vi vil selvfølgelig være helt opmærksom på, at vi skal have nogle ordentlige trafikmålinger på, hvad der vil være udviklingen her. Og så vil vi ligesom alle andre planer, vil sørge for, at når vi har analyseret det her igennem, finde ud af, hvad det er, vi skal lave, hvis der skal laves noget, hvad det er, der skal laves af trafiksikkerhedsmæssige opgraderinger. Og der har vi, der er både i det elbrugsprogram, som der lægges op til, Så fremgår det også, at bygherrer er indstillet på, at være med til at finansiere noget af det. Og hvis der skal være noget kommunal finansiering, så i plan til teknikudvalget har vi sådan en trafikpulje, hvor vi år for år kigger forskellige projekter igennem. Og der vil sådan et projekt som det her selvfølgelig også være deroppe af, hvor særligt hvis vi har nogle trafikmålinger og får nogle beretninger om, at der er steder, hvor trafikken har, hvor sikkerheden halter, så er selvfølgelig noget, som den pulje kan blive brugt til, til at lave de foranstaltninger, der skal til, for at trafiksikkerheden er i orden. Og så er bare, så lige for, altså det er selvfølgelig, der vil komme mere trafik, hvis den der bliver leveret. I forhold til den eksisterende lokalplan, som er der, så er det jo ikke en revolution i forhold til den eksisterende lokalplan. Trafikken skulle stadig ledes ned igennem der. Men når det er sagt, så er vi jo selvfølgelig opmærksom på, at hver gang man laver et nyt område, så kan der komme mere trafik. Og det kan selvfølgelig også skabe noget trafik, som vi er meget opmærksom på. Mit navn er Bent Aarslev. Jeg bor syd for jernbanen, så jeg er måske den eneste her derfra. Og jeg er kommet her, fordi jeg godt vil høre, hvad sker der med højskolen. Og nu kan jeg ikke beklikkes for at have noget i klemme, fordi jeg kommer fra en kære. Bent, du skal lige have mikrofonen ned op. Og jeg kan ikke nu beklikkes for at komme fra lokalområdet og har noget at klemme på den måde, men jeg føler lidt, at jeg kommer sådan på hele byens vegne og siger, hvad sker der med højskolen, for jeg har i den grad været fortaler for, at den bliver bevaret. Og så, når jeg ser det her projekt i forhold til den gamle lokalplan, hvad er der så sket? Ja, der er sket det, at vi har fået hævet bebyggelsesprocenten lidt, og vi har fået bilerne ned under jorden, vi har bibeholdt det grønne område, måske bedre, det tror vi på, selv når jeg siger det, men i hvert fald et grønt område, som åbenbart matcher det, der var en gammel lokalplan. Og vi har fået det der med højhuse, eller de 4-etagershuse, det er jo højhuse, men de 4-etagershuse, og vi snakker om en højdeforskel fra det tidligere projekt til det nuværende på 80 cm, hvis jeg kan høre rigtigt. Det er over i småtingsafdelingen. Nu synes jeg, at vi har været igennem en ørkenvandring med det her område og den højskole i så lang tid. Og jeg synes, at man skulle prøve nu at forstå, at der er nogen, der har arbejdet meget seriøst med det her for at løse de der problemer og få enderne til at mødes.
Og inden der skal mødes, sker jo altid gnister og konflikter. Men jeg synes, det eneste, jeg kan se som et helt konkret problem nu, det er, at der er nogle trafikproblemer. Men de trafikproblemer, synes jeg, at jeg har hørt, at både bygherre og kommune har sagt, det skal vi nok, vi lytter, og vi har også penge og så videre, og udvalgsformanden og borgmesteren har begge to sagt, ja, det ser ikke helt umuligt ud, og man kunne jo også godt forestille sig, at en del af den trafikafvikling, som skal ligge til at få området, lå mere inde på selve grunden, end det lå ude i naboområdet. Så med det, så vil jeg sige, at jeg synes, at man skulle være positivt overfor, at vi nu har mulighed for profit eller ikke profit, det kan jeg slet ikke. Nej, det er en kommentar. Profit eller ikke profit, det kan jeg slet ikke snakke. Ja, men jeg synes, at man skulle være positiv nu, fordi nu kan vi slutte den der 12-års ørkenvandring, hvis men der kommer selvfølgelig mange problemer og mange diskussioner, og jeg synes bare, man skal køre på, men jeg synes, at man skal være positiv. Tak. Hej, mit navn er Sune Kram. Jeg er nabo til grunden, bor på Fjordbakken. Jeg tror, jeg vil holde mig til bare lige at få præciseret en ting omkring det med højderne. Der er blevet nævnt meget det her med de 12 meter eller 12 meter 80. Men når man læser i den gældende lokalbane, så står der, at intet punkt i den nye byggeri, det må gå over tagryggen på den eksisterende højskole. Og når man kigger, jeg ved ikke, om vi kan gå tilbage til det billede, der var ude fra vandet. For der er i den eksisterende lokalplan, der kan man tydeligt se, at der holder man sig under. Men i den nye lokalplan, eller det nye udspil, der er her, der er det tydeligt, at bygningerne de går langt op over højskolens tagryg. Man har forsøgt, ja lige præcis her, man har forsøgt at skærme det lidt med 3-4 store træer, som står foran. Men jeg tror ikke, de står der nu. Og jeg vil gætte på, at hvis de vokser op, så er der nogen, der vil bede om, at de bliver fældet. Så det her billede vil jeg mene er stærkt forringet, og det er i hvert fald ikke inden for den gældende ramme, hvis jeg forstår det korrekt. Vi har været igennem længe med kommunen om, hvad for nogle træer, vi skal bevare. Og de træer, I ser på planen, der er markeret sådan, at den, I har udleveret, den man kan hente nettet, der kan man se alle de træer, vi skal bevare. Så det er faktisk nogen, vi skal bevare, og vi har også lovet kommunen, at vi genplanter nogle træer, især signaturtræer på steder, det giver mening. Så det er faktisk mening, at bevare så mange træer som muligt. At når der har været en lokalplan, der sagde 12 meter ikke over tagryggen, vi går ud og laver en højde forøgelse her, og den er så på 12,80. Altså, jamen, jeg har jo ikke kigpunkt på tagryggen. Det eneste, jeg har, det er kigpunkt på vores egen hus. Men det vil jeg ikke sige. Altså, jeg spiller målfast. Ja, hvor spillere, de er forholdsvis, altså når jeg siger forholdsvis, det er fordi, vi har lært erfaring, at når man går ud og laver en montage, som du ser der, så har man en triangulering. Og det er, der er andre forskydninger, men det er så præcis, som vi kan lave den. Ja. Og det, er der en forskel. Hvad? Der er en forskel. Altså det er jo også, som den anden lokalplan, den var på 12 meter, det kan jeg forholde mig til, vi er på 12 meter 80. Og så kan vi selvfølgelig skændes om hvad det er i forhold til eller hvad der er i forhold til folks ønsker, men det er det faktuelle. Den der højskolebygning, vi fik at vide, at den ikke var en del af planen her, men jeg vil godt få tænkt mig alligevel at spørge, på hvilken måde indgår brugen af højskolen så i den kommende bebyggelse? Og hvad er intentionen om udnyttelsen af selve bygningen, om ændringer i bygningen? Hvordan indgår den også i områdets brug med trafik og så videre. Er det sådan, at det er den nuværende bygning, den elendige tilstand den har, som man regner med, eller er det en beskåret eller forstørret bygning, udgave af den nuværende højskole? Det er den, der er den store perle, som du selv sagde om før, ikke også? Det er den store kulturværdi i hele området. Det er for mig det helt afgørende ved den grund, det er den bygning. Man kan sige, det som er bygherres ambition med bygningen, det er at bruge underetagen til et fælles hus for området, og altså for området inden for højskolen. Det er ikke en af dem, hvor jeg skal ud og love, at det bliver jeres allesammens fælleshus, det har vi haft mange snak om. Så det er det er et fælleshus for området, og så den øverste del af højskolen vil man lave om til ejerlejligheder. Vi har, altså det er ligesom, det er lidt en anden sag, kan man sige, men vi har haft rigtig mange armlægninger med bygherrer der omkring altaner og alle mulige andre ting, som kunne skabe lækre forhold for dem, der skal bo der. Men man kan sige, der er kommunen og vores politikere
nok mere på linje med dig i forhold til, at vi har en, et stykke vigtig kulturarv her, som skal bringes tilbage til sin oprindelige stand. Jeg synes ikke, der er ret mange eller stor applaus for bevarelsen af højskolen, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg synes, at hvis det koster så mange penge, og det har det omkostninger, som vi nu til dels måske ser noget her, og det kan være højt og drøjt, har politikerne virkelig gennemtænkt, om det er et politisk prestigeprojekt at bevare den for enhver pris? Eller kunne man overveje noget genopbygning? Kunne man overveje noget andet, der bevarer selvfølgelig det klenodie, der er der, men også bygger noget moderne byggeri, måske i samme stil, men trods alt også med de klima og indeklima og CO2 og alle mulige andre ting, vi skal være med på. Og hele noget af det her, altså det, jeg vil sige, at nu er økonom uddannelse på godt og ondt. Altså, jeg kan sgu godt forstå, at der måske ikke er sket noget af det område indtil videre her, ikke? Men nogle af de omkostninger, der trods alt ligger begravet, både hist og pist her, ikke? Så det har jo også politiske eller områdemæssige konsekvenser, hvad det er, politikerne insisterer på, om det så bevares eller store parker, eller hvad det er, der er lagt ind i projektet. Jeg kan godt mærke, at der var meget få, der klappede, men det tager ikke udtryk for os, at der ikke var en opbakning til, at man skal have få formuleret den grund. Det er altså det udtalte ønske, jeg har hørt rigtig mange steder rundt omkring, og hvis vi er galt på den, så er I velkommen til at skrive til os. Ja, det er godt, at vi gælder omkostningerne. Ja, ja. Jo, men uanset hvor store omkostninger er, så har den her grund, den her højskole har ligget der i 100 år, og har egentlig været rigtig fin stand i rigtig lang tid, at der over en 10-årig periode, så er sket noget, som er forfaldet. Det gør ikke, at vi så bare lige pludselig siger, så må vi gerne rive ned og skrive og bygge op igen. Der er også nogle klare værdier for lokalområdet, og jeg har hørt flere af dem i dag, også sige det modsatte af dig. Og det er altså min analyse, og det I må egentlig igen skrive til mig, hvis jeg er gav på den, at langt de fleste sætter stor pris på, at højskolen bliver renoveret, den historiske bygning bliver renoveret og bliver brugt til noget offentligt formål. Faktisk, at vi har fået en rigtig god debat. Jeg synes, vi har fået mange forskellige perspektiver ind. Så er jeg godt klar over, at I nu lige sidder der, og I havde lige planlagt, og kunne man ikke også lige sige, I er meget velkomne, meget yderst velkomne til at skrive ned på en mail, og sende det til mig på den mail, der hedder borgmester@roskilde.dk eller til forvaltningen, så det kan komme ind i den videre proces. Vi har taget rigtig mange ting med videre i forhold til, hvad det er, der er det næste skridt i forhold til en lokal plan. Så var der et spørgsmål, som gik meget på, om der var den her forhåndsaftale. Det har jeg faktisk prøvet at sige flere gange nu, jeg vil gerne gentage, der er ingen forhåndsaftaler omkring det her projekt. Så, hvad skal man sige, det der er hele formålet, vil jeg gerne gentage, som der er indledt her, det der er hele formålet for os, det er at få udviklet den her grund. Vi synes, det er en skam, at den her højskole ligger forfaldet. Vi synes, det er en skam, at det her område ikke bliver udnyttet. Så vi har arbejdet for at få det her grundlag klar. Så kan det sagtens være, at der skal justeres, og der skal kigges på det ene, og der skal kigges på det andet. Det er en del af den proces, der kommer i en videre forløb, som er en politisk proces. Når vi har lavet vores arbejde og lavet en færdig lokalplan, så bliver det på den måde, at det kommer ud i en offentlig høring, hvor jeg håber, at I vil komme igen til et borgermøde, sådan at vi kan få evalueret de her ting. Det er jo ikke sådan, at I har sagt det samme alle sammen. Det håber jeg også, I hører. I siger forskellige ting, og det der er den politikernes opgave, både i det udvalg, der er, plan- og teknikudvalget, og i det samlede byråd, det er at afveje de synspunkter op imod hinanden, og så komme og melde en færdig plan ud. Og vi er godt klar over, at lige den her sag, der bliver alle ikke tilfredse. Det bliver det ikke, fordi der er nogen, I siger forskellige ting alle sammen. Og det er en del af den politiske proces, der går i gang nu, og som i virkeligheden også har kørt undervejs her. Så det er processen i forhold til hvad det er, der er det næste. Nu er der sådan set bare tilbage at sige tusind tak for i aften, og tak fordi I kom. Det har været rigtig dejligt at mærke jeres engagement og jeres interesse for jeres by og jeres del af byen. Tak fordi I kom.